Vi har været i FCK's Megastore, og vi har her alverdens FCK-sippers. Vi har alt med sippers. Og så vil jeg bare gerne lige se, hvor god du selv er med lynlås. Fordi en ting er at pege fingre og sådan vinger og ståle, men hvor snille er man egentlig selv? Og det er jo lynlås i alle mulige længder. Så hvis vi nu tager tid herindefra, ikke? På min telefon, så vil jeg gerne se, hvor langt du kan nå igennem, skal vi sige, på et minut. Okay. Er det en udfordring? Jeg skal også tage dem af igen. Jeg må ikke tage dem oven på hinanden. Okay. Jo, det må du gerne. Okay. Det må du gerne. Du må gerne tage dem oven på hinanden. Okay. Er du på? Ja. Jamen, det er fandme i orden. Yes. Er du klar? 100. Og du har lagt en taktik? Jamen, jeg tænker de tyndeste først, og så synes jeg kan se lidt forskellige størrelser. Det må vi tage på vejen, når jeg ikke ryger en dobbelt XL til at starte med. Er du klar? Ja. Jeg tæller ned fra 10. Fra 10? Ja. Så lang tid? Okay. Ja, men altså, det står jeg og venter. Raketopsætning og det hele, det er jo fuldstændig NASA-like, det her. Er du klar? Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Nu er den første. Det var sgu rimelig hurtigere. Der er problemet allerede. Her er Thomas her. Han er godt på vej ind i sin anden jakke, og den er på! Fuck, kæft, var du langsom. her er vi ved at snide sig på de sidste 10 sekunder, Thomas. For satan, du lige når Brian Sandberg på ekskursion. Og det her, det er den sidste. Og der, tiden er gået. Du nåede det. Og hvor mange har vi? Hvis jeg lige tæller efter her, der var gået 1 minut. Lad os lige se her. Vi har 1, 2, 3. Er det første gang, du får lov til at stå her? Jamen, det bliver lidt homoerotisk, det her. Jeg kan godt se det. Hvor mange var det? 1, 2, 3, 4, 4, 5 og 6. Så mange? Det var 6 jakker alligevel. 1, 2, 3, 4, 5. 5 var det. 5 jakker. Ja, 5 jakker. Ej, der prøver jeg lige så til næste del. Jeg kommer til at være lidt bedre end du er. Det er også fordi, du er anfører for FCK. Så vil man gerne give lidt mere. Det var 5 jakker, det er sgu meget godt klart. Det er sgu ikke så dumt, er det? Jo. Nå, mine damer og herrer. De skal svære for af. Ja, det kan jeg da godt forestille mig. Kan du holde varmen? Kæmpe græker under armene nu. Mine damer og herrer, giv lige derhjemme i stuerne en kæmpe hånd til Thomas Delaney, som Arsene Wenger lynlås smed. Tak for det. Det var sgu så lidt.